Okay, nu tror jeg, at mikrofonen virker, og jeg tror, at videokvaliteten er til at bære nu også. Så nu skal vi bare lige have forklaret dig, hvordan du opretter en ny kategori. Du har lagt det armbånd op, og så tænker jeg, at du måske gerne vil have en kategori her, der hedder Jewelry. Og den lægger jeg ved at så lægge op, så kan jeg samtidig vise dig, hvordan man gør. Hvis vi starter med at gå ind i backenden her, på selve dashboardet, og så skal du ned under Products her, og så ind under Categories. Og her der har du sådan en liste over alle de kategorier, der er i shoppen. Der er 3 sider. Og her under navn, der skriver så Jewelry. Slug, det er noget, der står her. The slug is a URL friendly version of the name. URL, det er simpelthen at det der står heroppe, ikke? Det er en URL. Så når kategorien skal vises på en URL, jamen så er det det, der står i sluggen, der står i stedet for det, der står i name. Hvis det er, at du udfylder den. Hvis du ikke udfylder den, så skriver den bare det samme som navnet i små bogstaver. Og hvis du har mellemrum, for eksempel så har vi, der er en kategori under mænd, der hedder Jewelry and Watches. Hvis du skriver sådan her, jamen så bliver den simpelthen hernede automatisk skrevet af alle mellemrummene. Der er det bare bindestreg imellem. Men det skal vi ikke tænke mere på. Der hvor du skal bruge det, der er når vi skal lægge kategorierne ind i menuen. Og det vil jeg vise dig senere, hvordan du gør, så der kommer vi ind på det. Nu starter vi med, men parent, der skal du selvfølgelig vælge, hvis det er, at det skal være en subkategori til noget. Så skal du vælge den forældre i citationstegn, som den ligesom har. Så hvilken kategori det skal være en subkategori til. Og det er så women, description, display type og thumbnail bliver ikke vist i dit tema, så der er en grund til at udfylde det. Og så trykker vi add new category. Og så skulle den gerne være kommet ind. Hvis så vi går ind på side 3, så står der jewelry her under women, kan du se. Og hvis nu vi så trykker edit, så bliver den simpelthen loadet op her i den her igen, bare på fuld screen. Hvis det er, at du vil lave noget om. Men det skulle være fint. Godt. Så skal vi have lagt et produkt ind i i den kategori. Passende armbåndet. Nu åbner jeg lige en ny fane, bare for ligesom at vi hurtigt kan gå tilbage til kategorivisningen bagefter. Og det er der sådan en smart grund til. Men nu starter jeg lige med at gå ind her, og så går vi ind under Products. Og så går vi ind på armbåndet her, og så trykker vi Edit. Og så vælger vi her under Women. Jewelry. Sådan der. Og Update. Og så er den tilføjet til kategorien. Men nu har du så det problem, at hvis du går ind på forsiden, jamen det er en subcategory to women, den skal jo gerne vises her. Og der skal du ind, og så skal du simpelthen customisere dine menuer. Men hvis nu vi først går ind under kategorien, så kan du gå ind under her, hvis du går ind under den kategori, du lige har oprettet her, og så kan du se, så står der noget, der hedder View. Nu viser den så den side, som du gerne vil have, den viser, når det er, at den kommer ind i, når man trykker på det link, der skal være oppe i menuen. Så derfor så kan du simpelthen kopiere den URL, der er heroppe. Du kan gøre det ved at højreklik copy, eller trykke Ctrl-C, eller Command-C, hvis du er på Mac. Og så har du den. Så går vi ind i backenden igen her. Og så går du ned under Appearance og Menus. Og der skal vi så have oprettet Jewelry her. Så har du den skulle linke til hende under links. Du klikker på links. Og så her hvor der står URL, så trykker du bare Ctrl-V eller højreklik og tryk Paste. Så kommer det link ind. Og så skriver du simpelthen linktitlen.
det her tilfælde går jeg ud fra, at det skal være jewelry. Sådan der. Så trykker du add to menu. Og så skal vi bare lige, altså du kan se, nu står den så simpelthen ude i selve hovedmenuen her allernederst, når du lige har proppet den ind, men vi skal have den op til at stå under women. Så tager du bare fat i den, klikker i den og trækker den op. Og så sætter vi den her, der er women, og så sætter vi den under women, så skal den have sådan en hak ind. Sådan der, så fungerer den som subcategory. Hvis vi bare trækker den ud, så står den efter women, sådan her står den inde under women, sådan her, så står den inde under clothing. Vi skal have den her, står den under women. Og så er det vigtigt, at du skal trykke save menu heroppe, ellers opdaterer den ikke. Hvis du går hen på forsiden nu, så jeg lige reloader den. Så her, women, jewelry, og så linker den simpelthen til siden. Jeg tror, det er, jeg vil starte med i den her video her, og så kan vi tage nogle andre koncepter på nogle andre.